At vende mod ordet. Hvad glor du på? Hvorfor er du her? Hvad vil du egentlig sige? Hvorfor går du i ring? Hvilken retning skal jeg gå, for ikke at støde dig? Hvad skal jeg sige, som ikke allerede er sagt af andre eller af nogen noget? Alt er oplevet før. Alt er levet. Holdninger er født og lever videre i generationer af fortvivlede tåber. Alt ved vi. Alt kender vi. Hvilket formål skal jeg opfinde, når den larmende fabrik af sjælesnylder stikker knive i luftballoner, der eksploderer og får alt til at sortne for en stund? Ord, der slår hul på overfladen. Tårer, der gror under himlen. Ben, der løber rundt i cirkler på underfladen. Kroppe, der splindres af isen. En længsel efter ordet, det rigtige ord. De vigtige ord. De betydningsfulde ord. Ordet er dit, siger de. Ordet er mit. Hvad skal jeg sige? Hvorfor skal jeg sige noget? Med ordet er der også stilhed. Pauser, der siger fra. Ordpauser, der opsluger tiden. Jeg får tydeligheden frem. Jeg vender ryggen mod ordet og siger ja til mig selv.